Jeg kan lige se alle kornene ude af mine tænder. Undskyld. Undskyld. Hvorfor synes du ikke, jeg skal have en fodpedal? Ja, godt. Hvem er føring? Hej. Nej. Hej, jeg hedder Lene, og mine briller er ved at falde ned. Glædelig jul. Ole, gå væk. Tænker du? Jamen, må jeg godt. Jeg prøver lige at sige noget, men jeg ved ikke, om det er åndssvagt. Så, creative. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det hedder. Undskyld. Hvad skal jeg så sige? Hvad fanden hedder den? Og den laver sådan nogle sving ud til siden, det er den forkerte. Undskyld. Jeg ligger altså lige det her sådan lidt. Det er lidt skævt. Oh, det betyder jo ikke så meget. Hov. Hov. Det er noget fusk. Det må man sige ja til. Nu må jeg se, om vi kan redde. Så jeg undgår at sy i snoren, der ligger helt yderst. Jamen, jeg har sygt i snoren. Så se vores video på YouTube, Stof og Sy. Der er en gun. Det er svært at styre den der højre pind, der kun har den ene maske, når man har rigtig mange mennesker. Mennesker. Ej, det går rundt i dag. Det bliver sjovt. Kan du slippe det? Det bliver jeg nødt til. Ja. Hej. Nej, det skal ikke. Nej. Er den gennemsigtig? Helt! Is it okay? Ja. Okay, shall we do it in Danish or? I think that would be a very good idea. Okay. Hej, jeg hedder Lena, og jeg kommer fra en svensk juleprogram. Nu skal vi sy krammerhus. Jeg tror, det var norsk, men god jul.